Jeg har taget nogle lammeører op, som skal deles, så jeg kan få nogle flere småplanter ud til bedet. Lammeører, de har et ret kraftigt rodnet af smårødder, men de har også stængler, som i overfladen, hvor de sidder sammen med moderplanten. Og det er her, man kan gå ind og dele dem, så man får nogle flere planter. Og til at gøre det her med, der har jeg en planteskål fra DeWitt. Det er den, sådan set en almindelig planteske, men den har en skarp side på den ene side, og på den anden side er der savtakker. Og det er savtakkerne, der er rigtig gode at dele med. Så går man ned og finder den hovedrod, man skal skære over. Og så saver man simpelthen med den her planteske. Sådan der. Og får delt rødderne fra hinanden. Og så har du egentlig en ret fin plante til at plante ud i bedet her.